Vi kommer alle sammen til det på et tidspunkt, flytte hjemmefra. Men hvad sker der egentlig? Hvor skal man bo? Hvad har man brug for? Og hvordan er det at flytte hjemmefra? Jeg står midt i at skulle flytte hjemmefra for første gang, og har valgt at dokumentere den store begivenhed i en serie, som jeg kalder Move On, som kommer til at køre her på min YouTube-kanal, så I derude forhåbentlig kan få et indblik i, hvad det vil sige at flytte hjemmefra. Jeg tror, den er fokuseret på mit ansigt nu. Jeg ved det ikke, men hej og velkommen til episode 4. I dag, der skal vi have ryddet mit kæmpe værelse op. Det roder ret meget, fordi jeg har ikke magtet at gøre noget som helst ud af det sådan den sidste stykke tid, så det har bare ophobet sig mega meget. Og jeg har det mega mærkeligt med, at jeg skulle pakke det hele ned. Jeg har ikke flyttet, siden jeg var sådan 6 år gammel, så jeg har rigtig, rigtig mange mærkelige ting herinde, som jeg ikke ved, sådan, hvad jeg skal stille op med. Så der skal sorteres, og der skal ordnes, så det tænker jeg, at det meste af det her afsnit kommer til at gå med. Plus skal vi også have pakket Niklas' lejlighed ned, så det kommer vi selvfølgelig også med til. Men først, der går vi i krig med alt mit, for eksempel først mit makeup. Det har jeg allerede sorteret lidt i. Jeg har fundet 2 poser, som jeg tænker skal smides ud. Så det er i hvert fald et skridt, så nu skal jeg bare have pakket min makeup ned, men det er selvfølgelig også lettere sagt end gjort. Så nu skal jeg i gang. Hvordan samler man en flytkasse? Det er jo ikke nemt. Hvor jeg klapper det B over hinanden og lader dem danne bund. Og hvad gør man så? Vend kassen, rejs klap A, og derefter rejses klapperne B og læg klap A ned. Det forstår jeg ikke, det her. I think I did it. Hvor jeg starter med de bøger, jeg vil have med, fordi som I kan se, så har jeg ret mange bøger. Det er ikke dem alle sammen, jeg vil have med, men jeg tænker, at de er gode sådan at have i bunden, så de sådan kan støde ud i siderne, og sådan få tingene i midten. Jeg ved det ikke, nu prøver jeg. Fundet min Justin autografer. Jeg har 2. De er meget cute. Dem skal jeg selvfølgelig også have med. Jeg ved ikke, hvor jeg skal have dem, men jeg skal bare have dem med. Jeg kan ikke leve dem. Hvorfor bliver jeg som et lille barn, når jeg finder dem her? Så mærkeligt at pakke mit makeup ned. Den her skuffe, den er bare blevet tømt nærmest allerede. Jeg har puttet det i en æske, jeg har fået fra et PR-firma. Dem har jeg bare gemt på det sidste. Og jeg prøver virkelig bare at få tømt ud af mine skuffer. Jeg har åbenbart brugt næsten en time på at pakke den her kasse, og de kasser, I kan se derovre i min seng, som er fuld af makeup. Jeg har næsten fået tømt alle mine skuffer. Jeg mangler små ting, f.eks. foundation, som er sådan, kan gå i stykker, og lidt læbestift, så der er glas og sådan noget. Så det skrider fremad. Og her har vi alt min makeup, føler jeg i hvert fald. Det er virkelig, virkelig mange kasser, der er virkelig tæt pakket. Plus så er der også bare mega meget af det nede i den her kasse, som også er fuld nu. Så det skrider virkelig, virkelig fremad, selvom jeg kun har tømt mine makeup hylder. Ej, hvor har jeg stadig meget. Jeg har slet ikke noget overblik lige nu. Mit værelse roder så meget, og jeg tænker også, at jeg skal have mine billeder med. Og jeg mangler sådan ting til at sådan... Der kan jeg bruge tøj. Ej, men jeg mangler også kasser. Min far havde nogle kasser ude på sit lager og sådan noget. Så jeg sådan virkelig ved ikke engang, hvor jeg skal begynde nu. Fordi jeg har også masser af tøj og klokken snart. Man kan fatter det ikke. Tiden går så hurtigt, når man pakker. Jeg burde måske gå i gang med mit tøj. Måske har nogen af jer set min video, hvor jeg rydder ud i mit klædeskab. Og der smed jeg helt vildt mange sække tøj ud. Men jeg tør slet ikke tænke på, hvor meget tøj jeg har tilbage. Jeg har fået prøvet at rydde den her lidt. Og jeg har cirka fyldt sådan 2 flyttekasser-agtigt nu, men jeg kunne sikkert godt have fyldt 3, fordi jeg ikke turde putte sådan alle mine sådan make-up-ting ned i kasserne. Hold op, hvor er det hårdt. Det, jeg havde ikke regnet med, at det ville tage så lang tid. Jeg ved ikke hvorfor. Den her reol, den er ved at tømme nu. Det er en af de eneste ting, jeg sådan skal have med fra mit værelse. Jeg skal selvfølgelig også have mine billeder her med fra Disney. Jeg har et par stykker rundt omkring. Også dem der. Og så skal jeg også have mit spejl med. Og så selvfølgelig nogle af tingene, men sådan ting som sådan rumdeler og seng og sådan noget. Det skal jeg ikke have med. Så det er vigtigt, at jeg får tømt den her. Ikke så meget med skrivebord. Ikke så meget det her. Men nogle af de ting, jeg skal have med, skal jeg selvfølgelig tømme. Så det er nu. Jeg har lige fundet sådan det sødeste kort fra min lillebror, hvor du så sådan, hej Isabel, god jul herfra. Jeg håber, du kan bruge og lide gaven. Den er ikke så pæn, men brugbar. Du er verdens bedste søster, så du fortjener en gave, jeg har brugt lang tid på. Hilsen verdens hilseste lillebror. Ej, hvor er han cute, og så han tegner mig. Ej, jeg finder seriøst de sjoveste ting. Jeg har også fundet gamle skrabe julekalender og alt muligt mærkeligt. Jeg har også fundet sådan en kæmpe bunke af Justin-plakater, som jeg ikke aner, hvad jeg skal gøre med. Jeg tænker, mit mål lige nu det er at få tømt hele den her, så den i det mindste er klar til at blive flyttet. Og så tænker jeg, at jeg skal til at i gang med noget tøj bagefter, fordi det kommer nok også til at tage noget tid. Okay, det nye testamente, det er nok altid meget godt at få med. Jeg ved det ikke.
okay, jeg har brug for en afveksling, så nu går jeg i gang med mit tøj, eller i hvert fald noget af det, jeg tror. Jeg vil forsøge at gøre det færdigt, og jeg har så meget, og I har set det. Og hvis I gerne vil se mit tøj, så kan I gå ind og kigge i mine, den der rydder op i mit klædeskab. Jeg tror ikke, jeg magter at filme, at jeg rydder op i mit tøj, fordi jeg rydder ikke sådan op i det. Jeg pakker det bare, fordi jeg rydder op i det i sovs. Okay, lyset er mega dårligt nu, fordi det er mørkt udenfor, og det er sådan en lamp deroppe. Det gør det altid sådan orange-guligt i det. Men hvis nogen har set min video, der var ryddet ud i mit klædeskab, så tror jeg, det var cirka sådan 5 poser tøj, jeg smed ud. Og nu her, der har jeg 5 poser tøj tilbage. Jeg har simpelthen fået alt mit tøj til at fylde ned i de her 5 affaldssække. Ligesom at jeg smed 5 affaldssække ud, da jeg ryddede ud i sommer, så har jeg simpelthen haft dobbelt så meget tøj. Jeg har smidt halvdelen af mit tøj ud. Jeg lige hoppet ind til en af mine softboxes, for jeg kunne holde det lys der derude. Så et af mine bedste råd, jeg kan give, lige meget om du flytter hjemmefra, eller om du flytter snart eller noget. Tag dig en hel dag, hvor du får tid til at sortere ud i dit tøj, fordi jeg har virkelig smidt halvdelen af mit tøj ud. Jeg kan slet ikke forstå, at jeg kun har det samme, som jeg rent faktisk smed ud tilbage nu. Jeg har virkelig pakket alt mit tøj. Så det er helt vildt. Altså virkelig tage dig en dag, hvor du har tid til at rydde ud i dit tøj og sortere i det. Og det hjælper virkelig, virkelig meget. Jeg fatter slet ikke. Jeg tror ikke, jeg kunne have haft 10 poser tøj i den nye lejlighed. Så jeg er virkelig, virkelig, virkelig glad for, at jeg har fået ryddet ud i det. Så det er nok mit bedste råd til alle jer derude. Få kigget alle jeres tøj igennem og få sorteret i det. For det gør det meget lettere, når I skal flytte. Jeg mangler så lidt på mit værelse nu. Der er kasser der, og der er kasser over hele gulvet. Der er nogle ting her, som vi skal have med. Her er der alle de ting, jeg ikke lige ved, hvad jeg skal gøre med. Og her er der skrald. Skrald. Så jeg har næsten tømt mit værelse, og det ser helt sindssygt ud. Jeg har det virkelig bare mega mærkeligt med, at alt det her hele værelse er bare pakket ned. Jeg har jo boet her i 13 år. Altså, så mærkeligt ikke at skulle bo her mere. Så mærkeligt at pakke alle sine ting ned. Jeg kan slet ikke fatte det. Jeg er lige ved op på mit værelse, og det er bare så mærkeligt at se det sådan halvtomt, og alting være i kasser. Og det slår mig bare lige, hvor meget jeg egentlig bare kommer til at savne min familie. Jeg har altid sådan bare været typen, der har været meget hjemme. Jeg har sådan hellere vil være derhjemme, end at for eksempel tage ud til fest eller sådan noget. Og for mig har det bare altså betydet meget at sidde og slappe af og se film og hygge og snakke. Og jeg har aldrig været sådan typen, der bare sådan sad på mit værelse, når jeg var hjemme. Jeg var altid sådan noget i stuen eller køkkenet og være sammen med min familie og mine forældre. Så det er bare sådan, jeg har det virkelig, virkelig mærkeligt med, at jeg skal væk fra dem nu. Det er jo ikke, fordi jeg ikke må se dem mere. Jeg har det bare virkelig, virkelig mærkeligt med, at jeg ikke skal bo sammen med dem. Jeg ikke skal bo i det her hus, som jeg har boet i 13 år mere. Det er bare så mærkeligt. Jeg kan slet ikke lige forstå det oppe i hovedet. Er jeg virkelig klar til at blive voksen og flytte hjemmefra? Det er virkelig... Det er helt mærkeligt at tænke på lige nu, føler jeg. Så er det dag 2 i min pakke mit værelse ned-agtige dag noget, og jeg er næsten færdig. Jeg kom rigtig, rigtig langt i går. Jeg har allerede her til morges, jeg har pakket alle mine sådan jakker ned, og alle mine sko, og fået en flot arbejdsbums. Så i dag, der skal jeg lige have pakket de sidste ting på mit værelse, og jeg skal have pakket de der softboxes ned. Og noget, som er mega dumt, som jeg skal blive bedre til, som jeg lige har fundet, det er, at jeg har en hel Sephora-pose her, fuld af tom make-up-emballage, fordi jeg bare ikke kan finde ud af at smide dyre make-up-emballage ud, fordi jeg synes, de er pæne, men jeg kan ikke bruge dem til noget. Så jeg bliver nødt til at bare smide dem ud nu, fordi hvorfor skulle jeg tage dem med? Var der sådan en hel pose fuld af små Sephora og MAC-poser? Skide godt, Isabel. Hvorfor gemmer jeg så noget? Nu skal jeg samle mine softboxer sammen, og det føles så mærkeligt, fordi det har virkelig bare været mit arbejde at have det her på mit værelse. Vi har købt nogle nye til den nye lejlighed, så det er bare sådan, de her, de skal bare pakke sammen og så ligge inde på gæsteværelset. Det føles så mærkeligt. Jeg er endelig færdig nu, og det er den mærkeligste følelse nogensinde. Og jeg bliver nødt til at lige vise jer, hvor meget jeg har, fordi jeg har latterlig meget, synes jeg, men alligevel har jeg ikke så meget, men alligevel er sådan, at wow, hvordan kan jeg have så meget på mit værelse? Så det her er, hvad jeg skal have med. Mine billeder der, der er også nogle papkasser der. Så alle de her papkasser, I kan se, det skal jeg have med. Jeg skal ikke have min seng med, men alt det her skal jeg have med. Og så har jeg også 7 affaldssække, der er helt fulde. Og mega kæmpe tak til alle de PR-bureauer, der har sendt mig helt vildt mange kasser. Sådan virkelig flotte kasser med makeup i løbet af tiden. Jeg har virkelig kunne bruge dem alle sammen til at pakke ting i. Jeg har elsket at have så mange. Det kan godt være, det ligner her, at jeg stadig har mange ting på mit værelse og sådan noget. Men det tænker jeg ikke lige ved, hvad jeg skal gøre, og ikke lige vil have med-agtigt. Og jeg har mega meget allergi for støv, så man kan bare høre på mig sådan en. Og det har virkelig været hårdt, men nu er det virkelig endelig også gjort. Hvor er det sindssygt. Vi er ude i lejligheden nu, og der sker altså ting og sager, så jeg tænkte lige, at hurtigt lige vil vise jer nogle ting, der er lavet, fordi vi har fået nye radiator, og vi har næsten fået hængt køkkenskab op, og så har vi for det første også fået fjernet vores brændeovn, som ikke var så vild med, så der sker noget, det vil jeg lige vise jer. Nogle af jer kan måske huske, hvor tykke og store radiator vi havde før. De er blevet meget, meget smallere og finere nu. Altså hvis man kigger her lige op fra, så kan man altså bare ikke se dem mere. De er blevet så fine, og jeg bliver bare så lykkelig, når jeg kigger på dem. Især herinde i stuen er jeg bare blevet mega, mega glad, fordi det er her, vi både skal have spisebord og sofa og sådan noget. Så det hjælper bare virkelig meget på det, at det er en lille, smal og fin radiator, i stedet for sådan en kæmpe en. Der er sådan en hul i jorden
Hertil, det var så bred, den var før, og nu er den så smal her, så det er så dejligt. Og her stod der en brændeovn før. Den er væk nu. Der er blevet lukket hullet til, og så skal der selvfølgelig lige ordnes lidt. Men det er meget, meget rart, den ikke er der mere. Så mange vil bare lige få nogle skabe låger på her. Det er så fedt. I kan måske huske, hvordan det så ud før, men nu bliver det bare meget rarere med sådan nogen her. Det er sådan en pæn meget morgen her, så jeg har rigtig meget lyst til at sige godmorgen til jer, selvom det ikke er sådan godmorgenagtigt lige nu. Men jeg sidder inde på borger.dk på min computer, fordi at jeg skal have flyttet min adresse, og det har jeg det så mærkeligt med. Jeg har ikke flyttet adresse særlig mange gange i mit liv. Som sagt, tidligere i den her video, så flyttede jeg sidste gang for 13 år siden, så jeg synes, det er mega mærkeligt at skulle have skiftet min adresse. Vi er så småt også begyndt at prøve at pakke lidt ned her i Niklas' lejlighed. Det, der var lidt sværere ved situationen her, det er jo, at vi ligesom bor i det nu. Han har jo sådan tallerkener og kopper og knive og alt muligt køkkenagtige ting, som skal pakkes ned, så de bliver lidt sådan mere beskyttet. Men samtidig med det, så skal vi jo også ligesom kunne leve i det. Så lige nu er jeg på vej ned i vaskekælderen med en pose tøj. Niklas har jo noget vasketøj, der lige skal vaskes, og det er rart lige at få ordnet noget vasketøj, så man ikke kommer hen i lejligheden og har 20 vaske, man skal sætte over. Så jeg vil prøve at få sat en vask over nu, og i morgen så sætter vi en 2 vask over, med sådan noget, der kan komme i tørretumbler, så det også skal ordnes, fordi det er faktisk onsdag i dag, og vi skal flytte på lørdag. Så det er sådan, det hele skal til at ordne sig lidt, men vi har faktisk ikke pakket så meget her ved Niklas endnu, fordi det er jo svært, når man lever i det. Så torsdag aften skal det hele være klar, så det er sådan lidt en mærkelig følelse lige nu. Så står vi ude i en kitchen med Niklas. Yes. Og vi har fundet på noget rigtig, rigtig, rigtig smart. Det har vi. Ja, og det er, at vi vil pakke næsten alle vores køkkenting herned, så vi kun har én af hver per person tilbage. Altså én tallerken hver, og én kniv og én gaffel hver. Så at vi er tvunget til at få vasket de ting op, som vi bruger, så vi ikke bare kan ophobe en stor opvask, fordi nu skal vi snart videre. Og det er et sygt life. Det er et sygt life hack. Og så, hvad hedder det? Så skal vi begynde at pakke resten af tingene ned, så vi ikke er bagud med det. Så vi har fået vasket vores opvask op, og jeg tror snart tøjet, jeg er sat til vask, at vi er færdige, så skal vi hænge det op. Så det er også et life hack at få vasket sit tøj op i god tid. Og så også fordi, at vi har en flyttekasse tilbage, og vi ved ikke, om vi mangler plads. Så vi skal til i gang. Så vi skal ikke stå i morgen, og så, hov, vi mangler faktisk. Nej, det vil være rigtig nederen. Ja, så vi skal til i gang. Ja, det skal vi. Yes. Ja. Nu er vi i fuld gang med at pakke med Niklas, eller Niklas er i fuld gang med at pakke. Jeg magter ikke noget lige nu. Jeg tror, jeg har fået nok af at pakke, og det er jo sådan set også Niklas' lejlighed, så. Prøv at se, de her bukser, der er stadig mærke på. Det kører for dig. Altså. Jeg har kun et lille projekt, der hedder vindueskarm, fordi, som du måske kan se, så har jeg lidt makeup. Hvordan går det med at pakke nu, Glas? Jamen altså, jeg føler bare, at selvom jeg har fået pakket ud i 3 poser, jeg har fået fyldt 5 poser, så synes jeg alligevel bare, at jeg har rodet lige så meget, som jeg gjorde, da jeg startede. Så sidder jeg i gang med at sortere lort. Sortere nogle papir. Hygge. Det her, det er skole. Mm. Hej hej. Du har da fået pakket en del, kan man sige. Du har fået pakket alt det der. Jeg synes bare, at jeg har fået pakket 3 tasker. Ja. Og jeg synes alligevel, at det vil være meget. Jeg synes bare, der kommer mere råd, jo mere jeg pakker, så nu tror jeg bare, at jeg stopper med at pakke. Nej, du skal pakke. Ja, du skal. Vi har været mega produktive i går. Vi har faktisk sat 2 tøjvaske over, og som også skal i tørretumbler. Nu sidder vi lige og slapper lidt af, og vi har besluttet os for, at vi skal købe noget mad i aften, i stedet for at lave mad, fordi så kan vi få pakket alt ned. Vi pakker alt ned i dag. Den skal være helt muligt. Det er helt sådan lidt, ja. Så i morgen, der skal vi hjem og spise med mine forældre, inden at flytningen går rigtig i gang. We are so excited. Ja, men jeg er godt nok også træt. Jeg er også træt. Jeg pakker lige nogle ting. Jeg har nemlig nogle ting ud, Niklas. Det er faktisk sådan, de fleste ting er faktisk dine nu. Der bare ligger og flyder. Okay, jeg skal nok få det ordnet nu. Hvad laver du i så? Jeg folder Niklas sokker sammen. Er ikke bare så? Jo. Rigtig sød kæreste, han har. Ja, så det er jo mit job her i livet, for det sukker sammen. Nu har I set os pakke helt vildt meget, så nu er det tid til, at vi afslutter den her episode, så at I kan få set os flytte ind i lejligheden og lege Bygman Bob Handyman og samle alt muligt ting. Det skal nok blive rigtig godt, og jeg håber, at I synes, at det her afsnit har været spændende nok at se, selvom at det nok har været lidt rodet, fordi vi pakker jo varer. Ja. Men det er jo stadig en del af det, og stadig også noget, som jeg tænker vil være fint nok for jer at se, ligesom at få en fornemmelse af, hvor meget skal man pakke, og alt det der, fordi selvfølgelig skal man have sine ting med. Så nu skal vi til at lige at gøre os lidt klar, så vi kan flytte, og det bliver et nyt afsnit. Ja. Det bliver hårdt. Men tak fordi I har set med jer. Ja, tak fordi I har set med, og tak for alle jeres søde kommentarer. De er så mega, mega søde. Det gør mig så mega glad. Så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i næste episode. Hej.